Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og det er bare lige så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I også det. Jeg gider ikke at spille lige nu. Facebook. Så stop. Facebook. Fordi det er så irriterende med Facebook, at de bliver ved med at vil spille, og jeg gider faktisk ikke lige nu. Jeg har faktisk ikke tid til at spille hele tiden. Så Facebook, I skal stoppe med det. Og jeg mener det faktisk alvorligt. Meget alvorligt. Sådan der. Får vi lige lidt mere med. Så må vi den. Så kan vi sådan der.